Halløj, og velkommen til The Crossover Quest, har jeg lige fået. Det ved jeg ikke, hvad det betyder, men yes. I dag der er en ny update, og hvad jeg sådan kan forstå på det, så er det ikke en kæmpe update, fordi I vil ikke lave så meget op til den nye sæson. Men der skulle være, duelisten skulle være tilbage, hedder det. Hvilket, de skrev på Twitter, at det ville være en fan favorite, som de ville unvolde. Så da det så var dem der, så tænker sådan lidt, altså, hvem fanden elsker duelis? Altså, det er okay våben, men vi har de der hopblock duelis, så det er ikke fint nok. Ja, jeg håber på, at den er lidt federe, men altså, det er ikke det værste våben i spillet. Jeg håber lidt, jeg havde bare håbet på noget andet, det havde jeg sgu. Men jeg skal da lege lidt med mig alligevel, tænker jeg. Hvad var det der for noget? Collect coins in court crashes. Nå. Langt sammen, så det er 6. Jamen, det er okay, der er ikke noget hest der. Det er noget, jeg kommer til at klare off-cam, fordi det er ikke sådan noget. Noget kedeligt noget, tænker jeg. Ja, okay. Skide godt. Og så var der noget andet, så jeg også. Hvad var det for noget? Ja, der er nok kommet en helikopter, som skulle være her. Den skulle være inden for det her kryds. Hernede måske? Eller det? Ja, jeg ved ikke. Der skulle være en helikopter, som det skulle have noget at gøre med næste sæson. Der er nogen, der siger. Og så skulle man også have nogle teleskoper. Som det. Jeg ved ikke, om det er fordi næste sæson har noget at gøre med sådan noget space. Hvad er det helikopter med space, jeg gør? I don't know. Det må ikke vi finde ud af mere løbende, hvis det er noget, men det er også det, der jeg har ikke noget med næste sæson at gøre. Men det er bare nogen, der siger. Så ja, det skal vi lige finde ud af, så lad os bare komme i gang. Lige kørende stupid her, han har glemt at sige, at der er selvfølgelig stadig giveaway i gang på 3x Harley Quinn Skins Rebirth-versionen. Hvis I ikke allerede har deltaget i det, så foregår det på Instagram. Der er et link til den nede i beskrivelsen. I skal like, kommentere og følge mig derinde, og så trækker jeg en vinder på lørdag den 29. må det være. Ja, yeah. Lad os komme i gang. Jeg er inde i sådan et eller andet, jeg ved ikke hvad det er. En creative noget, men der stod man skulle klare et eller andet i, så skulle jeg lige se det. Så jeg fik lige 3 points. Kæft, jeg er god. Wait, jeg spiller færdig nu. Wait, what? Jeg tabte, jeg er lige kommet. Jeg er inde i 10 sekunder nu, fi. Det er et lortspil, det her jo. Det er jo slet ikke coins. Jeg forstår ikke. Og det var de okay, jeg fik ikke nogen point. Nej, what? Det er lort, det her. Plus, er du inde? Ja. Okay, så kan jeg godt gå ud af det lort her. Det var så lidt. Jeg er din savior. Ja, det er du faktisk. For kæft, det var lort. Tager vi den her? Og så tager vi dem her. Og så tager vi dem her. Og så tager vi dem her? Ja. Okay, nå, hvad gør vi så næste gang? Ja, kan du gætte det, mon? Så tager vi... Så tager vi, sgu dem hernede. Vent lige. Jeg skal lige hurtigt have de her piles. Du er ikke blevet åbent endnu, var du det? Nope. Jeg tænkte, om der måske var nogen sådan... I udkanten af... Hvorfor... Jeg har... Altså... 2 sekunder efter, at jeg crafter en shockwave-bu, så åbner en shockwave-bu i en kiste. Nå, den skal jeg nok bare tage. Men det sker hver gang for dig. Ja, altså... Hele tiden. Lav en compilation med det. Kun for mig, kun for mig. Det er ikke, man kan klage over det, men det der. Det kunne bare lige dukket op lige sådan 2 sekunder før. Det skete for dig sådan, altså, rigtig mange gange. Ja, ja, for mange gange du også. Du burde lave sådan en shorts video. Det er lige før. Jeg er der bare for... Jeg har fundet duelis også. Jeg har fuld pil af nogen der, hvis det er. Okay, ja, der ligger 8 shockwaves her, hvis der er noget. Han har skudt med duelis. Duelis fight. Han har ramt 80. Nej, han har... Okay, han er nok. Der er ikke først, at jeg kunne se på, men det er sgu da ikke regnet med at ramme med det her. Holy Adulis. Crack. Holy, jeg har ham lige med. Så bare kigge på mig noget. Crack. Nice. Ah, de er så... Jeg ved sgu ikke. Jeg bare også går og ramte ham der på afstand. Det kan være dem her, har de held? Det er nok nej. Altså, der kom en ud, men du gad ikke til den. Wait. Den får en ind i... Hvad er det? Dobbelt! Jeg skal have fundet noget mere... Nogle flere minis. Så sidder nogen, så giv lige lidt. Jeg bliver puet! Det er ikke så gjort. Du gør, hvad du kan. Fanger momentet. Det kan ikke laves. Jeg tog 11 fall damage. Let's go. Yep, jeg... Jeg... Jeg...
Det er da uheldigt. Oh, let's go. Også selvom du offer mig i processen, men altså... Hvad mener du? Var ikke der, der er spiffet? Nå, jo. Ja. Var det den føde af? Ja. Ja, det er uheldigt. Åh, helikopteren er dernede. Wait. Der er nogen nede på den ø, vi landede på. Men en helikopter? Okay, ja. Men... Ja, folk. Yes, yes. Oh, fuck. Ah, han ramte knudder ham, ja. Det var ikke kædet, det der. Wait, hvorfor mangler der korn? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvad fanden? Jeg har nødvendig at snuffe jorden, nej. Oh, nej. Her er der heller ikke noget korn. Nej, jeg tror, de fjerner det ikke. Nej, der er korn der. Meget lidt. Det er køligt, det der. YOLO. Han ser sådan nede i det. Det kan noget. Ja, han løber efter ham. Kæft, det er smart. Det er lige nogen, der har rigtig meget ekstra skjold. Det er lidt irriterende. Ja, her er sjovt, at han er meget løb ham der. Han har rigtig meget skjold, åbenbart. Det er så også. Okay, hvordan er han ikke død? Dommer. Helt sygt. Han er nok nu. Det er godt, at respawn vanen er blevet klar til dig nu. Ja. Fuck, jeg så dig, men jeg fik et kæmpe chok lige. Oh my god. Fuck, jeg fik et chok igen. Kom, vi laver prank på dig. Han lander bare lige foran mig. Han er ramt en gang mere. Man skal bare ind. Okay. Han er ramt 100 eller et eller andet, ja. Hvem har en drum shotgun nu? Han ser på medkit her. Hey, Shockwave-bu. Hey, Shockwave-bu. Hvis du ser en en... Shockwave-bu. Nej. Okay, en og der er en pump her nu, man. Refluid, jeg tror, vi har hørt den, men... Det er jo lidt spændende, hvad det er, der kommer til at ske. Overhovedet ikke. Jo, det er så. Jeg synes, ja. Jeg håber lidt på, at det så bliver sådan noget græsk tema i næste sæson, men det gør det nok ikke. Græsk? Jamen sådan noget græsk mytologi, sådan. Jeg er rigtig stor fan af Assassin's Creed Odyssey. Det er mit yndlingsspil. Det kunne være fedt, hvis der var sådan noget, men det er det nok ikke. Så havde de måske gjort det, da de havde Colosseum. Ja. Ja, måske. Nu er vi! Run. Run. Den siger ting. Hallo, kønne. Ja, jeg synes, det er bare mig. Tune. Wait, what? Jeg gør noget rigtigt. India Oscar. Ah, okay. Yes, super. Nå. Jeg klarer en eller anden quest, åbenbart. Vent, er det Indian Team Next? Vi skal til Bangladesh. Den er her, hvor jeg er landet. Og det kan ikke lave så. Man går rundt og ser ud, som man gjorde, da man kom. Og det gør man jo faktisk ikke. Nej, det er faktisk rigtigt. Det er jo kæmpe godt. Jeg er fucking tyk, det er jo lille. I hvert fald, det er jo baby. Altså, du er sådan... Du er helt... nu er jeg en streg. Jeg har bare ikke taget på, sådan jeg blev født. Det var... Det var jo præcis det samme. Ja. Rack. Død. Oh. 112 har med. Det ser jo ikke væk. Død. Han er nok. Løv. Han er løv. Det kunne jeg ikke finde ud af. Det var meget noget den her fra i hvert fald. Ja, sygt. Er CSGO sendt to Valorant? Warzone, Fortnite, Apex, Overwatch. What? Er det en ting? Okay. Men folk vil gerne have den samme sendelse, I guess. Det vil jeg bare ikke. Har du meget anderledes sendelse? Jeg er meget hurtigere i Fortnite, fordi jeg kan ikke bygge, hvis den er så lav. Jeg har virkelig lav sendelse i går. Hvad fanden var det? Oh. Der var en lyd, der bare sagde...
eller sådan noget. Okay, meget dårlig sammenligning. Okay, men den, det er måske alligevel en voldsom lyd, men alligevel, men den, lige bare at sige sådan ja. Lige pludselig, ud af det blå. Ja, den var der bare lige pludselig. Jeg har minis til dig. Det vil jeg gerne. Uffe. Uffe. Vil du have en harpoon egentlig? Ja, vi går. Lad mig bruge alle usen inden, så vil jeg gå. Du får 5 uses. Fuck dig. Jeg skal have ham ud så mange gange, han er bare ekstra liv konstant. Gale lineup. Landte han bare ovenpå den? Ja, han landte præcis ovenpå den. Der var også en gangeramme der, men okay, jeg ved ikke, hvor kalkuleret lineupet var, men det var da imponerende. Han har set tutorial sammen der, Nufi. Hvad er det, Nufi, du er genopstået? XD. Se, man skal bare snakke grimt om dig, så bliver man rewarded. Wow. Because trash? Ja, derfor. Han er 91 lyd. Are you kidding me? Jeg minier lige op. Jamen, han er noget skørt. Jeg minier op, nu flyver jeg op, Kønne. Okay. Hov, jeg røg væk. Nok ham her. Kønne! Jeg har ikke en for helvede. Hvad hedder han af jer? Ja, eller af jer? Pump lige der, han bedre pump lige der. Så jeg prøver. Jeg prøver bare at ligge og blokke ham lidt. Det er ganske mate. Han er efter mig. Kalder ham Kawaii Joe. Hvordan blev han ikke? Ja, det er det. Det var lige lidt for meget opad. Og det var ikke ham. Det var en anden en, der jagtede mig. Ah, okay. Og Stuli Snoopy. Ej, dem skal du ikke bruge. Jo, det er jeg nødt til. Nej, Kønne, vi skal også prøve at vinde. Det skal vi. Men vi skal også vinde med Dulis. Så er det der, at jeg måske lige pensionerer mig. Jeg bare rolig nu, for det er det the one. Så ikke hvis du har Dulis. Jo. Der er også folk her. Ej, han er knocked. Han kan ikke lide mig. Oh, fuck. Død. Han er også Dulis. Det var derfor, han døde. Jeg havde da også Dulis. Hvor var ham den anden hen så? Om jeg kørte ned? Det er så ærgerligt at dø i sin bil der. Det kan absolut ingenting. Nope. Hey. Jeg har et stort skold til dig. Okay. Du spiller ikke dengang, de lige var kommet ud af bilerne, gør du? Nej. Det er der. Hvorfor kan jeg ikke snakke med Jonesy? Hallo. Der kunne de bare køre igennem alt. Du har et stort skold. Ja, men jeg vil upgrade min jeg prøver at snakke med Jonesy. Sådan der. Wait. Men han kan ikke få dem i guld. Kom igen. Det er vist også for det bedste. Jeg fik en guldskar. Lol. Jeg laver lige en træf frem herovre. Stærkt. Jeg vil lige tage en wither, der smadrer alle de tre. Ej, han er en TNT generator. Nå, okay. TNT generator. Jeg shockede dem væk fra hinanden. Ja. 222. Let's go. 122. Skal vi efter ham, så man har nogle pil? Hans meter på autoen. Ja, men jeg blev bare med. Okay, let's go. 69, cracked. Jeg fik lige maten. Super. Men hvad laver du? Der burde ligge flygtning dernede. Jeg tør ikke ryge ham der. Mario. What? Kan vi se ham? Jamen, det er 122. Han prøvede at line shockwave skud op. Jeg går lidt over. Han døde 222! Nej, det var mig, der ramte den anden i hovedet. Der ramte to rundt op dagen over. Her. Hvor er så det her? Okay. Det var lidt risky af mig, det der. Lige hold. Det er faktisk rigtigt. Ja, sorry. Ja. Jeg kan se ham med slurptrucken, han sidder her nu. Det er bare, hvor man slurptruck i lommen. Ja,
Der er også en bag os. Okay. Nej, jeg kan ikke prøve at gå væk før. Der, den kunne jeg faktisk godt have spist den. Jeg fik hende, der stak af før. Fordi de her, de er virkelig nogle bokser. Nu fik jeg... Godt ved, jeg smider medkisten alligevel. Hvad fanden skar? Og så med, jeg ved godt, duelisten er ny og alt, men jeg kan ikke bruge den til spam med. Der fungerer de simpelthen ikke. Ej, de er lort, kønne. Vi får ikke lov til at poppe medkisten alligevel. Det siger du altid, men jeg synes ofte, man får lov. Så skal du skynde dig at tage dem med, hvis du vil have dem. Jeg er i gang med at bloomfighting herovre. Okay. Vi tager dem med ind i kampen mod nogen andre. Han er krat i mig også ramt ham der. De, der er to, der er hørt. Får ikke medkisten af mig ind. Hvad? Okay, jeg smider min duelist. Det er sacrifice, jeg er nødt til at tage det her. Jamen, de er også kønne, det er sgu blive at spille med duelist. Ja, men noget. Det er jo nyt, Nufi. Det er jo faktisk ikke nyt. Det er jo nyt gammelt. Det er faktisk rigtigt. Og det er aldrig godt. Åh, oh, det skal jeg blive ved med at falde ned. Ja, det er også lort, ja. Men det er fordi, jeg lige logger dem. Læg den ene ud i zonen. Det er ham, han er crack ham med den der. Han er 4 skede. Nej, han er knocked. Han er cracked. Den anden, det er dog ham med den der gun der. Den spillede jeg super dårligt. Er du glad for at komme ud i zonen i hvert fald? Det må jeg da give dig. Nå, nej, det var bare meget fall damage til to hele tiden. Åh. Oh. Det var ikke zonen. Han røg meget ud. Det gør han. Og han havde en shockwave boom, han havde ikke brugt den. Jeg tror ikke, den var reload. Se nu, for det gik meget godt. Jeg ved godt, at jeg smed min duelist, men... Lige så snart du smed min duelist. det er jo fordi, det var... Ja, okay, det er ikke nogen undskyldning. De var ikke... Jeg tror, de er rigtig gode off-spawn, fordi de skader så meget, men... Udover det her. Jeg skal lige få sådan en... Nu er sådan en kawaii schoolgirl, så kan de lige... Ej, der er ikke noget musik på, what? Wait. Er den... Har de copyright strike med den der? Nej, der er ikke nogen sang på noget af det. Det synes jeg ikke, det er fedt. Det er Poki, og den anden var Ninja. Men det var det. Nå, var det musik ved dig? Nej, det var det. Åh, kender sin danse. Det